USA er verdens fedeste nation. Næsten 100 millioner amerikanere er i dag enten overvægtige eller fede. Det er mere end 60% af alle voksne. Siden 1980 er antallet af fede amerikanere fordoblet. I USA ligger fedme på en anden plads lige efter rygning som hovedårsag til uundgåelige dødsfald. Mere end 400.000 dødsfald kan årligt sættes i forbindelse med fedmesygdommen. Den amerikanske befolkning bliver stadig federe og federe, hvilket er forståeligt, når man ved, at gennemsnitsamerikanere spiser 3 bøger og 4 portioner pomfritter om ugen, og derudover drikker 300 liter sodavand om året. I dag får hvert 5. amerikanske spædbarn jævnligt sodavand i sodaflasken. At være ansat i den amerikanske fødevareindustri er ikke nogen dans på roser. Arbejdsforholdene hos de ansatte i landets slagterhuse er blandt de dårligste. Tilskadekomstprocenten er 3 gange højere end den man finder på en typisk amerikansk fabrik, og det høje tempo nedbryder kroppen og betyder høj forekomst af snitsår og kroniske skader. Slagteriets ledelse ønsker ikke medarbejdere i kontakt med det amerikanske sundhedssystem. De fleste arbejdsulykker bliver aldrig meldt. Fødevaresikkerheden i USA er heller ikke noget råprogram for. Hver eneste dag bliver rundt regnet 200.000 mennesker ramt af en fødevareforgiftning i USA. 900 af dem kommer på hospitalet, og 14 af dem dør. Ofte er årsagen til en voldsom fødevareforgiftning en muteret version af en bakterie, som findes i det menneskelige fordøjelsessystem. Altså det vil sige, at der er spor af afføring i kødet. Vi har altid fået at vide, at vi skulle følge madpyramidens kostråd, hvis vi gerne ville forblive sunde. Men er den virkelig så troværdig? Ifølge madpyramiden skal man spise en forholdsvis stor mængde af kartofler, rugbrød og grøntsager, en vis mængde af hvedebrød, ris og frugt, og så til sidst en smule fisk, kød og olie. Men faktisk er mad som kartofler, ris og pasta hurtige kalorier, hvilket betyder, at hvis man spiser store mængder af det, bliver det svært at tabe sig eller bare holde vægten. Den siger også, at man kun skal spise små mængder af fisk og kød, hvilket på ingen måde er rigtigt, da fisk er meget sundt for dig, og at man har brug for protein, som kød giver. Den nyeste madpyramide for 2011 er blevet lavet af FDB, som også ejer den store virksomhed Coop Danmark. Så det er ikke engang en sundhedsorganisation eller noget, der har lavet den. FDB er også før blevet kritiseret for, at madpyramiden ikke handler om, hvad der er sundest, men hvad der er billigst for kunden at købe. Nestlé Danmark forhandler og markedsfører en masse varemærker, som Nescafé, Maggi, Hjemmeis, Nescafé Dolce Gusto, Nesquik, Fitness og Cheerios. Nestlé er verdens største producent af mad og drikkevarer. Selskabet blev grundlagt af Henry Nestlé i 1866 og har sit hovedkontor i Vivi i Schweiz. Nestlé har betalt skat i Danmark i over 20 år, undtagen 3 år i 90'erne. Ifølge Nestlé selv er det fordi virksomheden har været i krise. Under et interview med Ekstra Bladet konstaterer Nestlé flere gange, at de simpelthen ikke har haft mulighed for at betale skat, da det går så dårligt for dem i Danmark økonomisk. Der har været et underskud især efter opkøbet af Premier Is. Folk køber simpelthen ikke nok is, oplyser kommunikationschef hos Nestlé Danmark, Dorte Pedersen. Hvornår forventer I at begynde at betale skat igen? Det er svært at sige. Det er godt til nogle år. Det er ikke fordi vi ikke vil bidrage til samfundet. Det vil vi gerne, men vi har simpelthen ikke haft muligheden. Ernæring, sundhed og velvære er Nestles strategiske retning. Vi ønsker, at du skal være i stand til at træffe sunde valg om mad og drikke, er Nestles motto, når de præsenterer deres varer. Men da TV2-nyhederne testede blandt andet babygrød fra flere forskellige firmaer, blandt andet Nestlé, fandt de hurtigt ud af deres motto, hvis det ikke galt der. Anbefalingerne siger blandt andet, at maks 10% af energien bør komme fra tilsat sukker. Ud fra de 13 forskellige typer grød fra Bouvet, Nestlé og HIP, indeholdt kun ét produkt ikke for meget sukker, og det ene produkt, der faktisk overholdt anbefalingerne, indeholdt til gengæld meget maltodextrin, en stivelse, der ikke lovgivningsmæssigt tæller som sukker, men som bliver spaltet til sukker, så snart det kommer ned i tarmen. Fastfood-kædernes indflydelse på børn. På trods af de allerede høje salgstal for forbruget af sodavand, satser Coca-Cola stadig på at øge deres markedsandel betydeligt. Salg af produkter til børn skal sikre den fortsatte vækst, og i øjeblikket er børn nemlig mere end nogensinde den primære målgruppe for øget salg. Det gælder om at få børns smagspræferencer skabt så tidligt som muligt.
I USA findes der ingen restriktioner i forhold til tv-reklamer rettet mod børn og unge. Op mod 6.000 legepladser i USA er sponsoreret af McDonald's, mens Burger King har 2.000 sponsorerede legepladser. Hver uge besøger 90% af alle amerikanske børn mellem 3 og 9 år en McDonald's-restaurant. Uddelingen af gratis legetøj i forbindelse med salg af Happy Meals er en gennemgående salgssucces, som får børn til at elske McDonald's. Den største af disse succeser var menuen, som inkluderede en Teeny Beanie Baby Barbie-dukke. Salget steg fra 10 millioner til 100 millioner solgte menuer i USA på en uge. Det viser, hvilken magt McDonald's har over børn. Skolerne. McDonald's og Coca-Cola er nogle af hovedsponsorerne for amerikanske skoledistrikter. Cirka en tredjedel af amerikanske high schools tilbyder fastfood mad i kantinen. De meget sukkerholdige sodavandsdrikke nævnes som medvirkende årsag til overvægt. På grund af en presset økonomi indgår mange amerikanske skoler en kontrakt med virksomheder, heriblandt sodavandsproducenter. Sodavandsfirmaerne får eksempelvis lov til at være den eneste leverandør af drikkevarer til skolen, mens skolen til gengæld får penge til skolematerialer eller aktiviteter. I gennemsnit ser et amerikansk barn 10.000 madreklamer på tv i løbet af et år. 95% af reklamerne er for morgenmadsprodukter, slik, sodavand og fastfood. Desuden er der adgang til cola og sodavandsautomater, som udgør en sundhedsrisiko i sig selv. 98% af gymnasierne, 74% af mellemskolerne og 43% af underskolerne har automaterne stående. Men problemet med overvægt og fedme hænger også sammen med motion. Også her svigter skolerne. I 1991 deltog 42% af nationens skolebørn i fysisk aktivitet en gang om dagen. I 1999 var det faldet til 29%. McDonald's og Coca-Cola var sponsorerne ved OL i år 2012. Men kan der ikke være tale om, at det er en smule selvmodsigende at få masseproducerende firmaer som McDonald's og Coca-Cola til at sponsorere en organisation som OL, som er en hyldest til sporten og dens bedste udøver? McDonald's startede med at sponsorere OL i 1976, hvor Coca-Cola sponsorerer OL siden 1928. De har begge ret til at bruge de berømte OL-ringe, nemlig OL's logo, til deres markedsføring af deres varer. Selvom flere af eliteatleterne har trådt frem i pressen og åbenlyst fortalt om deres bandlysning af usunde mad og drikkevarer, ser det ikke ud som om, at det forhindrer OL-arrangørerne samt McDonald's og Coca-Cola i at stoppe deres sponsorat. Det er blandt andet elitesynkronsvømmeren Jenny Randall, som har fortalt om sin holdning til usund mad. Det, at McDonald's og Coca-Cola bliver sat i forbindelse med OL, har jo kun en positiv indvirkning på os. Når vi ser de top-tunede kroppe og får at vide, at de spiser McDonald's, tænker vi jo med det samme, at det nok ikke er så slemt der, og at en Big Mac-menu måske ikke er så usund der. Der er 495 kalorier i en Big Mac-menu, inklusiv sodavand. Hvis du vil forbrænde den, vil det tage dig 110 minutter på cyklen. Det svarer til næsten 2 timer. Sponsorerne går direkte ind og spiller på ethos, da de bruger pålidelige sportsfolk som deres indirekte reklame for deres usunde mad. England er det land i Europa, som har den største overvægt. 6 ud af 10 voksne er overvægtige eller ekstremt overvægtige, hvor det hos børnene er 3 ud af 10. Det er et tal, som kun ser ud til at stige, hvilket er endnu en grund til at sætte spørgsmålstegn ved OL-sponsorer. For burde man ikke have sponsorer som Evian og Sunset, som er bedre alternativer til McDonald's og Coca-Cola? McDonald's offentliggjorde, at de regnede med at sælge 1,75 millioner menuer ved OL.